Så er det end of road her. Dansk flag, Jonko Transport, er simpelthen dansk firma, det vidste jeg ikke. Så de er langt væk hjemmefra. Kilometer af de der veje, der går til højre og venstre, som ikke er med, er jo simpelthen så meget, så der er jo meget større, end man regner med. Se, hvor lange de er. Jeg har jo ikke undersøgt dem, så det skal man jo gøre en dag. Hvordan jeg kører hen. Ja, nu regner det. Det er godt nok 32, lidt meget. Lidt, en gang. Men jeg vil ikke køre for hurtigt. Der er hul i jorden, du kan køre ud over kanten. Jamen, den kan være mega lang, den kan være 100 km eller sådan noget. Så man skal bare passe på, fordi man kan falde ud over kanten her. Det her kunne være et hul. Dem er der bare 100 af sådan nogle her. Måske ikke lige sådan en, men der er masser af halløj. Jamen, det kan simpelthen være sådan, han bygger hans map. Han har simpelthen så mange af de her. Så åbner han dem op efterhånden. Ja, kan du se, vi har kørt den vej, vi skal altså tilbage igen. Jeg ved ikke, hvor han har bygget. Nu kører vi altså 50 km i timen. Bare ærgerligt at slutte turen her ved at køre ud over sådan kanten af kortet. Det kan være der. Det var kanten af kortet. Det ligner det. Det tror jeg, det er. Det er kanten af kortet. Bare vil simpelthen tilbage, jeg skal ikke længere frem her.
skal så lige passe på, fordi man kan bare sådan falde ud. Ja, så det ikke så crasher det her alt muligt. Den har også simpelthen en trowbane. Men det var der mange af, men det var altså bare tage mega langt. Så hellere gøre på Roswell. Ja, så Chris Debemap er altså bare meget større, end man sådan lige forestiller sig, fordi han laver det her. Så er vi tilbage på kort. Hvor kom den her vej her? Ja, tilbage mod Rusland. Men jeg kan ikke vise det på GPS, fordi der er som om, der er nogle huller i vejen, men man kan altså godt køre det. Men den laver altså ikke ruter af den vej her, fordi det kan de ikke. Så de allerlængste ruter må så simpelthen være den her vej her. Til vejen er broken. Ja, det kan vi se, der var 5.500 fra den anden by der til Sicilien. Og ikke engang den allerlængste, tror jeg. Det kan godt være, men nu skulle jeg så sove, men det går ikke. Gang med sådan en 5.500. Jeg er nødt til at bremse. Kigge på min lys og vinduesvisker af. Jeg er på vej til to andre byer. Ja, der til Temir og Shubakuduk. Ja, det her den er broken, der kan ikke vise GPS'en den her vej her. Så jeg tror at den her by her er den fjerneste. Ja, den her eller den her. Det må være den her lige et par kilometer mere. Det er simpelthen det fjerneste, fordi den laver så ruten den her vej her. Men Anton er ikke hvad, jeg tror heller ikke jeg har været der på min main. Jeg har været forbi, men jeg kørte ikke derned. Ja, det her er så langt væk, der kommer man altså ikke nogensinde her mere måske. Hvis
simpelthen ikke køre efter det her. Jeg er simpelthen så langt væk. Så det er altså et kæmpe map, det her. Det er kæmpe stort. Og han arbejder jo på kortet. Jamen, kører lige ned til den lille by og kigger. Samme jernbane, som vi så, hvor hele vejen den var. Ja, det tager vi af. Men der var jo slet noget industri. Jeg husker, der er måske slet noget hernede. Jeg mener, der er ikke nogen job her. Og der er jo sådan et enkelt job. Så venstre her. Kæftelig, det kunne også være en flot tur op gennem Norge, og ja, simpelthen der, det gider vi bare så ikke. Vi skal også sove lige lidt. Men vi mangler den sidste by. Jeg kører ikke afsted nu, den er allerede rød og en lidt klar i hovedet. Tænk på lige måske lige at køre til en anden by og sove der. Og også vej dem, og der er en masse man kan undersøge. Så det har nok været meget smartere at lige tjekke, om jeg overhovedet kan sove i den anden by. Det er ikke sikkert. Jeg kan også køre ned her. Ups. Det klarer vi nok. Ja, vi kører faktisk tog her, tror jeg. Vi så i hvert fald det tog sidst.
virker altså også flot. Jeg har ikke været i Island langt, og er rigtig flot. Superkaduk. Ja. Lad os se. Kaduk til Glasgow, det kunne man også. Ja, 5.500. Og det er sådan nogenlunde samme, som vi har kørt der. Saratov over her, vi har kørt her. Polen, Tyskland og hele vejen op. Ja, der kan man faktisk godt komme endnu længere op, for faktisk godt flere ture til jer. Innsbruck og op til Rusland. Der er også en lang en her. Den her vej har vi ikke kørt. Og over Moskva op her. Men som jeg siger, der er ikke så langt imellem. Der er ikke så mange her. Og så var egentlig Bulgarien her. Bad og Trondheim. Helt heroppe, Rennes, Frankrig, Folkestone, Trieste. Nej, men der er en her til, hvor var den hen til? Det ved jeg ikke, det er også Monster. Ja, 5.500 og en lille sejltur her. Det ved jeg ikke. Jamen den er også her om 20 timer. Vi prøver at sove igen måske. Så igen. Stop the engine. Ja.
Lad os prøve igen med den der. Okay, alle mulige lyde. Men er den der til Glasgow, er der stadigvæk? Ja. Og Tyskland. Det er det samme, som vi har kørt her, og det er sådan, det er sådan det samme. Trondheim. Marseille. Jamen, det kan vi så også bare gøre. Altså, det er en frak, den er, det giver også 277. Og A-class. Så skal vi altså køre forsigtigt. Ja, det kan så også være, at vi får 0 kroner for den her, fordi vi skader den her last her. Så det må vi ikke. Det er en skrøbelig last. 5.500 km. Ja, og lad os bare tage det. Ja, den siger 55 km, der er der til. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Ja, vi har altså ikke taget lasten endnu. Ja, men lad os prøve at køre hernede. Der kom. Det er air pressure, der er lav. Går jeg ud fra. Air pressure rød. Men det kan altså være noget, derfor man skal starte, når man har sovet, så skal man simpelthen lade truck køre i tomgang noget tid. Inden man kører til at få air pressure på den, man kan ikke bare lige starte den, så kører 10 sekunder efter. Den skal nok opbygge noget lufttryk, det ved jeg ikke, jeg er ikke en lastbilchauffør, men det skal man jo nok.